åben igen. Ja. Pilot route siger den så nu, men du har lukket det, eller hvad? Nej. Men nu, det connecter kun en gang, men det går tilbage til pilot route, og så trykker jeg igen. Siger du bare close BT. Ja, så hvis vi prøver at holde den kørende, så kan vi lige prøve at se, om den rent faktisk kører igen. Fordi det vil gøre tingene hurtigere. Det vil heller ikke overraske mig, hvis du har lavet sådan. Det kan godt ændre noget, hvis vi kan se, at det er mindre. Hvad siger jeg til den tegning her i forhold til de resultater, vi har set?